Jeg har ikke været ude for en ulykke, jeg har ikke nogen sportsskade, jeg trak bare ikke vejret automatisk fra starten. Min krop sætter min krop under konstant pres, ligesom alle de popsange, der kan vende sig imod en. Hver gang du bevæger dig, hver gang du knytter bånd, hver gang du tager et skridt, holder jeg øje med dig. Hver eneste dag, hvert eneste ord du siger, hvert et spil du spiller, hver nat du bliver her holder jeg øje med dig. Kan du ikke se, du hører sammen med mig? Mit fattige hjerte eller mit stakkels hjerte gør ondt, hver gang du tager et skridt. Hver gang jeg tager et skridt. Jeg trækker streger i sneen med mine sneakers som fejsters, den forkrøblede Gud, der skulle vogte over ilden og teknikken, som Prometheus stjal og gav til mennesket på trods, så vi modtog det guddommelige som en hæler var der adskiller os fra dyrene, men også forbinder os til myternes handicappede Gud, som de skyldige og syndige, der konstant skal kæmpe for at overkomme vores utilstrækkelighed. Det er sådan, man bliver helt og helt menneske igen gennem rigdom og berømmelse, en belønning, der bliver kastet ned over slagmarken, som en accessory fra Nike, sejrskud inden for hurtighed og styrke, en antik diktatorisk x-faktordommer, jeg gider bare ikke være noget idol, og jeg vil ikke have nogen medalje for at klare mig bedre end så mange andre handicappede, som så skal have det dårligt, hvis de har det dårligt, og ikke har råd til designede proteser, eller at være søde og gode, eller at få sig en kæreste, som de kan slikke røvhullet på i mørket, hvilket er så dejligt konkret en handling, fordi den er uproduktiv og ikke har noget med alt muligt andet at gøre, som presset ved så gerne at ville have dig til at komme og ikke være den begrænsende faktor. Det var en kamp for fremtiden, når vi havde sex. Jeg forsøgte at regne ud, hvordan jeg kunne installere et permanent savn i dig. I begyndelsen kunne jeg føle, at jeg rørte dig fuldstændig tilfældige steder, som et barn, der lige har fået sin første iPad. Jeg kan få det fysisk dårligt over, at jeg blev så tændt over sætningen. Jeg vil putte børn i dig. Fordi jeg føler mig som en reproduktionszombie, og hvorfor fuck er der i øvrigt aldrig nogen zombier eller orker, der har sex i blockbusterproduktionerne? Som om det er mere ulækkert, bare fordi for eksempel at orker dyrkes ud af ler og jord, hvilket jeg synes kan virke mere naturligt end at være en krop, der kommer ud af en anden menneskekrop. Jeg mener helt ærligt, det gør mig så rasende, at vi skal lære, at orkerne ikke er nogen, vi skal sørge over, og som ikke har fortjent at få del i ressourcerne, ligesom de kunder, der stjæler, er jeg forpligtet til at anmelde til vagterne og politiet. Forleden dag kom der en kvinde ind i butikken, og hun ville gerne bede om en plastikpose, fordi hun skulle hjem og begå selvmord, sagde hun og jeg må ikke bare give kunderne plastikposer, uden at de køber noget, men det virkede som et latterligt argument. Og hvad siger man, uden at overtale folk til, at alt nok skal gå? Som om jeg ved en skid om noget. Det kan være farligt at sige, hvad sko og have en fortsat rigtig dejlig dag, som et påbud til et andet menneske. Nogle gange kan noget så ømt og voldsomt intimt passere mellem to personer, mig og Janik 31 192 cm med rødt hår plus briller røg en cigaret i pausen bag en container i baggården og luftede vores sure løbesokker han sagde næste gang skal du simpelthen bare ringe til vagten fordi det er noget der står i loven at man ikke må ignorere personer der virker suicidale men jeg ved ikke, om jeg skal tage det seriøst, når du skriver, at du ikke har lyst til at leve i en tekstbesked, eller om du mener det som en metafor. Det virker så wacky at sige, jeg var ved at begå selvmord, og jeg tog alt mit tøj af på stranden, og jeg gik ud i vandet og tænkte, at jeg bare ville svømme, indtil at jeg ikke kunne mere. Ligesom i en sang af Frank Ocean, jeg havde puttet på en playlist til lejligheden sammen med blandt andet Without You I'm Nothing af Placebo, der synger You are slipping slowly from my reach You grow me like an evergreen You've never seen the lonely me at all For at gøre situationen så teenage-punket som overhovedet muligt For at være sikker på, at jeg faktisk mente det på trods af det patetiske og selvmelidende Placebo-sangene minder mig altid om Judith Butler's giving an account of oneself, men det var ikke derfor, at jeg ikke gjorde det. Jeg følte pludselig bare, at det ville være uretfærdigt over for sangene på min playlist, at de skulle kidnappes ind i et selvdestruktivt narrativ som en mulig forklaring. Og jeg er ikke Aaron Swartz. Jeg har det jo også fint nok det meste af tiden, tænkte jeg, at måske er det det, der kan føles som en ekstrem sport. Jeg er godt klar over, at jeg har fortalt historien før til dig og en anden, men hver gang har jeg lovet om, hvilken strand det var, fordi jeg ikke ville forurene stranden på den måde, så det ville være umuligt at bade dig en anden gang. Og hvad har den strand nogensinde gjort mig? Måske det er det både godt og dårligt, at jeg slet ikke har det sådan. Med dit navn, Victoria. Jeg flygtede ud i kollektivets vaskerum for et par nætter siden, fordi jeg skammede mig over min angst og ringede til min mor og lovede hende, at jeg aldrig vil dræbe mig selv, inden hun kom og hentede mig. Det er et sindssygt løfte, der på en måde var der fra starten, som betyder, at jeg lever for ikke at være en løgner, hvilket jeg bliver nødt til at holde nu især på grund af de her linjer, og fordi jeg allerede har overlevet for en masse skattekroner og tårer og energi jeg kommer aldrig nogensinde til at kunne betale alt det, jeg har fået tilbage. Og jeg spekulerer på, hvad selvmordet ville betyde i den kontekst, og om nogen bare ville tilskrive det en sammenhæng mellem depression og handicap, eller kalde mig en forpulet narcissist, der ville forhindre det trodsige ved en big ass fuckfinger til en bestemt måde, som jeg skal leve mit liv på. Noget, jeg selv må bestemme, så længe jeg er lykkelig, as long as you love me, men hvad fuck skulle det hjælpe, hvis man har en tendens til at føle, at verden er meget fucked, hvilket slet ikke virker fucked, men nærmere meget rigtigt. Tid så tror jeg, at jeg skriver for at skrabe et eller andet skrabe et eller andet rum fri til nogle følelser, eller sådan noget, som jeg ikke føler, at jeg enten kan have andre steder, eller som jeg synes på en måde ikke får plads i en eller anden debat. Øhm, men tit så tror jeg også bare, at jeg skriver for at gøre noget. Altså jeg har en eller anden idé om, at, øh, at af computeren og, og, Open Office på en måde er stattet, da jeg stoppede med at spille sport eller sådan noget, at det ligesom er den samme fornemmelse for, mening eller sådan men mening, som man godt ved, på en måde også kan være meningsløs på samme tid. Øhm, og når jeg skal i gang med at skrive, så tror jeg, altså så, så, det starter tit med, at jeg rydder op, fordi der råder helt vildt meget på mit værelse, men jeg, jeg kan simpelthen ikke skrive, hvis, jeg, hvis, hvis der ligger alt muligt rundt omkring mig, så jeg gør det helt rent, og så sætter jeg ligesom computeren op, og så har jeg som regel haft skrevet noget på, på min telefon, så har jeg skrevet nogle noter eller sådan noget. Og så tager jeg dem frem, og så skriver jeg dem ind i et dokument, og så sidder jeg lidt med det. Og så tror jeg bare, så stener jeg lidt rundt på internettet, og så, Når jeg ligesom... Øh, når jeg føler mig klar eller sådan noget, så sætter jeg mig ned, så skriver jeg bare... Så, så, bestemmer jeg mig for, at jeg skal skrive i en halv time ud i et, og så skriver jeg noget, jeg lige tænker på. Øh, Tidt spiser jeg også noget slik, tror jeg. Ryger en cigaret ind.